I bliver filmet, piger! Piger! Fuck er vinket til hende? Du skal filme helt indtil de kommer ned. Ja, jeg filmer indtil de... Også når de er nede, hvordan de reagerer. Jeg tør ikke. Jeg tør ikke. Heller ikke mig. Lyses hår. Du ser Lyses hår. Ej, hvor er det godt. Fuck, hun er grim, når hun gør det. Lyse, dit hår ser meget, meget sjovt, når du kører. Lyse, når den kører opad, ser dit hår meget sjovt.